Velkommen tilbage til episode 7 af min Feed the Beast Infinity Evolved serie i Expert Mode. Yes. Som I kan se lige her, så har jeg har jeg fået min træfarm her, og så har jeg fået lavet de her furnaces, jeg snakker om. Jeg har prøvet at lave med nogle almindelige furnaces, nogle iron furnaces, og der tingene gik givet med, at de kom ind. Der kom både kul op i toppen og bunden, så det, jeg bruger redstone furnace, det virker. Og der ryger alle de her charcoal, altså alt træet herfra, der og der, som jeg har en af, kan I se. Det ryger herover, bliver lavet om til charcoal, det ryger så herover. Det ryger så herover, de her generator, som så laver en hver charcoal laver 40 af partik i, tror det er 21 sekunder eller andet, og de ryger så herover. Og jeg har så på det problem er, at hver gang jeg logger ud af serveren og kommer tilbage igen, så er den der fuldstændig drænet, og der er ikke flere andre som tre herover. De er fuldstændig tør. Så der er et eller andet, der dræner systemet for andre energi, det er ikke så skidt. Så men det skal jeg lige finde ud af. Derudover, så er andre her, det vi følger her, så herover, der har jeg min stålproduktion. Jeg har en pulverizer, der bare laver charcoal til den eneste uden, om til det hedder pulverized charcoal. Det bliver smidt herover i en kiste, hvor jeg har 9 stakke af med 64. Og dem smider sig her en induction smelter. Og så hvis jeg skal bruge noget steel, så skal I bare slå her. Det er skide smart. Så går vi lige herover. Så tager vi noget iron. Der. Så er det bare et par stykker. Sådan der. Så vi den fra den der. Så skal vi lige have med jern. Det var der. Der er sådan en stor kiste med en hopper på siden her. Så smider jeg jernet her i, bum, det går sådan ned i hopperen, og så er det herinde. Og så laver den simpelthen steel til mig. Det er skidesmart. Så hver gang jeg skal bruge en steel, så har jeg den her. Og lige så snart den løber tør for på vores charcoal, så tager den sig for kisten af. Og når den så er plads herinde, så laver den mere charcoal herover. Så se, så kan vi den lige lave noget flere. Det er skidesmart. Og det bliver så hævet tilbage til mit logistiske system. Men som sagt, jeg har problemet med den løber tør nok ud fra serveren af, så jeg skal have et eller andet, der kan lave en, hvad hedder det? Chunkloader. Det må være det, jeg skal lave. Så her heroppe, der har jeg jo arbejdet lidt på at lave sojabean og spinach og mushrooms og... Er der ikke noget mere? Et eller andet sted her. Det har jeg herovre. Men det jeg gør her, det er i denne maskine her, der har en recipe, der laver... Det laver water. Det er, man skal bare køre vand gennem sådan en assembly her, så laver man fresh water. Og herover der laver salt. Det er bare vand og så en pot. Herover der tager jeg så en, og laver det, der hedder dough. Flour laver jeg. Og det er bare hø og ind i en mortar. Og herover der laver jeg så, tager jeg så flour, salt, fresh water og en mixing powder og laver dough. Den her dough. Som vi ser lige der. Og det, jeg skal bruge det til, det er til at lave det, der hedder Beef Wellington. Det er de her. Fordi de har en ekstremt høj yield, når det gælder sig saturation og hunger. Så ser vi, hvis jeg lige tager en her og spiser den. Bum, sådan op. Og det betyder så, at når jeg kører sådan en Beef Wellington. Se et par stykker her. Igennem det, der hedder en culinary generator. Så skal vi bare se her. Bum. Så giver den 60 RF per tick i over 2 minutter. Det vil sige, at jeg kommer til at producere en røvfuld energi. Og så derfor har jeg den her Steve Workshop. De har sagt, at assemblers, de virker ikke jeg tror, at spinaten og mushroom, det kommer samme sted fra, så jeg kan ikke finde ud af den også, så jeg bare bruger den Steve Workshop i stedet for. Jeg kunne også skifte den her ud med en white mushroom. Det gør jeg nok, når jeg skal ligesom ramme den en lille smule op. Så kan jeg bruge det, alle de her sakker, for de bruger ingen strøm, det her. Den her skal konstant have kul, som den får inden for siden af her. Men det er det, jeg skal hugge op i dag. Jeg har fået lavet nogle, jeg tror, jeg har lavet 6 eller 8 de her kundelige generatorer. Så det skal være min primære powerbank til hele min base. Og der er så herover ved at lave nogle basic capacitor banks. Det kræver en masse af de her basic capacitors. Noget redstone og iron, så kan lave sådan her, den, der kan give 1 million RF. Så herover der skal lave dobbelt air capacitor, den laver jeg hernede. Blazing Electron True, basic capacitor for her. Og så kan jeg tage to af de her, noget energetic alloy, så får jeg den her 5 millioner RF per tick. Og dem skal jeg så bruge flere af, fordi jeg vil gerne lave den helt store. Capacitor, den der. Og der skal jeg så bruge Vibrant Alloy, to af de her.
noget Vibrant Crystal, som er noget Endearm Nuggets, og der skal jeg så bruge noget af det her. Det ved jeg faktisk, om jeg kan lave. Det ved jeg, skal bruge 5 til at starte med. Det må jeg lige finde ud af i hvert fald. Men jeg er en bedre om. Jeg skal i hvert fald have en større kapacitet, så jeg kan få en masse RF på tech, og gerne over 80 millioner. Den skal så være her. Fordi når vi skal lave nogle større maskiner over vores assembly table, der skal vi bruge nogle machine frames. Machine frame. Den her. Og den kræver så, nej, det er 50 millioner RF på tech. Men jeg skal gerne have et par stykker, de her 25 millioner kapacitet banks. Så det vil jeg lige lave, sådan så jeg kan få min beefing ting op at køre og generere strøm til hjemme i base. Og så skal jeg lige herned og stå og hygge mig her i min vandkande. Fordi så kan jeg få min træfarm til at vokse. Man kan ikke se min vandpartikler, for jeg stod derfra nemlig. Men så får jeg træen til at væk. Og så på den tidspunkt, så begynder den at producere mere, end hvad de kan følge med. Og så begynder den her også at løbe op, og når den altså er fyldt helt op, så når den også til max, så kan den her bare blive op på 64x64. Så jeg hopper lige en gang, fordi så vil jeg lige se, om jeg kan få lavet de her 25 millioners kapacitorbanks. De kan se her, kapacitorbank, der. Men det kræver, at jeg skal lave den her Endearm Nugget. Hvordan gør det? Det er Molten Endearm. Det er noget med Shiny og Resident Ender og Molten Tin. Det må jeg lige finde ud af. Det tror jeg godt, jeg kan lave. Så det finder jeg lige ud af, og så vender jeg tilbage. Hej. Hej og velkommen tilbage. Ja, jeg fandt ud af, at jeg kan ikke lave Enderium. Enderium. Fordi jeg skal bruge en røvfuld Ender Pearls. Og hvis jeg kigger i mit system her, hvor vil lige, hvad laver den nu? Sådan der. Her, og så skriver Ender Pearl, har jeg 1. Det kommer jeg ikke så langt med. Så jeg tror bare, at jeg er nøjes med at bruge min kapacitetbank med de her 5.000. Og så tænker jeg, at i stedet for at skal stå deroppe og være vejen, så vil jeg sætte den her i stedet for. Så jeg bruger og lige sætter, så siger vi, den skal være der, der. Sådan der, powertårn. Og så en generator der, en generator der, en generator der, en generator der. Og så skal der supplier pipes på de her. Bum, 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 hov, bum, sådan der. Ja, sådan der. Og så skal der lige en unrooted der. Og den der, den kan også gå derover. Yes. Og så jeg kan gøre sådan her, så tager vi lige en stack af de her fætter her. Bum. Og så tager min trusty wrench. Og så siger jeg, at jeg vil gerne have en Borg 50. Det betyder, at når jeg propper... Sådan der. 64. Når jeg siger 64, så betyder det, at det sørger altid for, at der er en stack herinde. Og når den så går ned på 32, så fylder den stacken op igen. Så skal de her job på den her også. Sådan der. Den her også. Sådan der. Og den her også. Sådan der også. Og så begynder de andre at bare at producere energi til hendes dokumentale. Den ryger så også herover. De her to, de smider sig herover den her. Det skal jeg lige have slået fra. Lad os se. Der. Sådan der. Fordi ja, der skal jeg styrse ledning. Og så siger vi input, output, disable. Det er der skal input det her. Og den skal herover skal også være input. Sådan der. Og så kan vi tage det her. Leadstone Flux-Dox. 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 Sådan der. Og sådan der, sådan der. Skulle det gøre mærke, at jeg giver 240. Eller 360. 400! Ja, 400. Åh nej, det er jo fordi, den er ved at tømme de her. Sådan der, den er tømt. Den er ved at blive tømt. De giver 60 hver, så den omkring 240. Så jeg bliver færdig her med de sidste her, så kommer jeg til at give omkring 480 af på tick. Så det, jeg bygger lige det her færdigt, og så vender jeg tilbage, okay? Yes, hej. Hej, og velkommen tilbage. Som vi kan se nu, så begynder den her stille og roligt at tælle opad, fordi min kapacitetbank her, den er ved at nå max capacity. Så den begynder stille og roligt at tælle op af. Så på det tidspunkt, så vil det være 64 og 80 stakke den her, så det er fedt. Og så vil de her også begynde at, fordi de ikke skal lave flere charcoal, så vil de her motor også stoppe. Og så vil de her begynde at gå op af os. Yes. Nå, herover. Jeg har fået lavet min powerbank her, bestående af de her 8 kundnærvede generatorer, som ved at lave 60,5 RF per tick. Og det betyder, at jeg vil lave omkring 480 RF per tick. Og det kan jeg så bare udvide efter behov, hvis jeg skal have flere. Så, og der fik jeg lige proppen flere på, så nu har der 35 millioner RF per tick. Så, men hvor, jeg vil gerne have de her 25 millioner
kan passe til banks. Og der skal jeg altså have en enderfarm. Eller bare jeg skal have en mobsporter for den sags skyld. Så jeg kan få en røv fuld af enderpearls. Og der er noget med, at jeg har en spawner et eller andet sted. Har jeg ikke det? Eller en grinder, har jeg ikke det? Har jeg en grinder et eller andet sted? Det er jeg ret sikker på, at jeg har. Jeg har en grinder et eller andet sted. Der, jeg har en mob grinder, der er. Det bruger sådan en ordentlig røvfuld af strøm. Men jeg lader bare køre med det her solar power, jeg har ned, fordi det, jeg har hernede, skulle jeg lige lade min jetpack op. Så jeg ikke skvatter ned. Jeg kan så skvatter ned, sådan, så jeg ikke kan komme op igen. Hernede, jeg har haft gang i en mining turtle, der bare har min ud til helt store guldmedalje. Og hernede vil jeg med monster helt vil gerne spawne. Hernede kan jeg se, der har jeg min overbærbus farm. Hernede kan jeg se, der er en masse overbærbusses, der bliver høstet herinde. De går så over nogle smelteries. De er så løbet tør for lava, kan jeg se. Fordi hver gang der bare kommer en lille nok lige her, så begynder den at bruge noget lava. Og som man ser her, der har haft nogle gode stacks her, så der skal jeg lave det om til nogle furnaces i stedet for, fordi den bruger sygt meget lava. Men, fordi jeg har det her store område her, hvor der ikke spawner nogle monster, så hvis jeg laver en lille monsterfarm her for eksempel, så vil alle monster spawne lige præcis derinde. Så jeg laver en helt og en med et klassisk vanilla mobfarm, og så bruger min grinder, som jeg viste lige før, til at nakke monster på den. Så det vil jeg lige sætte stille og rulle op her, så vender jeg tilbage lige om lidt. Så er vi tilbage igen, og jeg har forbygget mit grundbase til min mobfarmer. Så jeg har den her grinder her, og den vil altid dræbe monster ligesom af i det her felt her. Og det ved jeg, fordi jeg har lavet det, der hedder en precision sledgehammer. Når jeg tager den, så kan du se, så lyser det ligesom op med grønt, hvor den ligesom nakker folk henne. Så det er en 5x5x4, og det er så det blå felt her. Så går væk fra den her. Sådan der. Ja, det er skidesmart. Og det jeg så har her, det er en masse fans, alle mine fans, og som I kan se, det hedder, hvis jeg lige tænder den, så blæser de ting ned mod midten. Nej, jeg vil ikke slagte det, så jeg kommer ind der, så bliver jeg nakket. Se, kan vi lige slå på den gang, sådan der, bum. Og så har jeg lige lavet noget dark glass, og dark glass, det er sådan noget her, man kan se igennem. Men jeg gik noget, det er bare lavet af thicken glass, som er lavet af sandy glass, som er glas og sand slået sammen. Og så bare noget black out curtains, som er bare noget uld. Det har jeg så tænkt mig at sætte noget her, som jeg kan kigge ind. Og se, hvad der foregår. Og lige noget herovre også. Sådan der. Og så skal jeg bare lave en stor kasse. Bare ganske simpelt. Sådan der. Jeg får lige bygget det her færdigt. Kassen færdig. Og så er det her, må se om der spawner nogle monster derinde, fordi det her, ja, som sagt, hele området her, det er et par chunks der, som I kan se. Der vil jeg mobs gerne spawne, og der er jo gammel mine, der har spawnet monster over det hele. Og det vil jeg altså gerne have herinde, fordi de kan ikke spawne andre steder, så vil jeg også med at spawne herinde. Ligesom i Sky Factory, fordi der er ikke andre steder, de kan spawne, så vil jeg altid spawne på den mobfarm, man bygger. Men jeg bygger lige kassen færdig, og så vender jeg tilbage. Så er min spawner færdig, og som I kan se, så er det en fin lille kasse, hvor jeg har fjernet lyset og fanstænd og sådan ting, og så altså, nu skal jeg sådan set bare gå væk, og så burde der meget gerne spawne en masse mobs derinde. Så ved vi prøver lige at gå op her, flyver lige op en tur, og henter nogle ting, og de er i sommergang, og så flyver tilbage, så ser der nogle mobs dernede. Da-da-da-da. Sådan der. Lige en gang på den. Godmorgen. Så tager vi noget beef Wellington. Nom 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 nom. Og så skulle det gerne være at spore en masse monster. Eller spore nogle monster ned i hvert fald. Ud og kigge en gang. Der står en creeper derovre i hvert fald. Nu gider vi ikke lege med. Der er min crossbow. Boom. Der er flagermus. Fedt. Det var så ikke lige det, jeg havde håbet på. Men ja. Men der er lige sådan, det her virker, den her. Så vi ændrede tænder for lige alle mine fans. Går vi herover også.
altså burde alle andre. De flagmus. Alle flagmusene er derinde. De burde meget gerne være skubbet ind mod midten. De er der, ja. Kan jeg se den? Nej. De sidder sgu der. Nå, og den er flyvet rundt derinde i hvert fald, bliver skubbet ind mod midten. Nå, det der. Jeg får lige en sørg for, at Griner får nogle strømmer, som ting og sager, så forhåbentlig så er der nogle flere monster, der kommer tilbage. Så vi klipper lige en gang. Klip. Forgiver ikke særlig godt. Jeg ved ikke, andre, jeg har prøvet andre fjerntårne. Der var en skelet, der spawner her, og der er intet, der spawner nede i min mobgrinder. Nada. Så andre, jeg tror, at andre, jeg må lave en maskine, som er en kombo af den her andre grinder, og så den her autospawner fra andre Manufacturer Reloaded. Den er ikke specielt dyr at lave, det er bare noget magma cream, det er slimeborn og noget blaze powder, og en machine frame og noget sheet, så ja, det laver det må, jeg skal bruge emeralder. Det kan jeg bytte til to af de der monster, så jeg tror, jeg laver en mobspawner op i min main base, der bare står og spytter monster ud. Så, ja, det var lidt ærgerligt, det ikke virkede. Så det var tit. Jeg står her, så virker den på mig selv. Gør den ikke det? Nej, det var på et tidspunkt, så nakkede den mig. Så, yes, det virkede ikke, det var det ærgerligt. Så, ja, min klipper i gang, så flytter lige alt det her ovenpå, så ser vi, hvad der så sker. Ja, hej. Så er vi tilbage igen, og jeg får lavet mig en mobspawner, som ja, er lidt større. Og jeg må da gøre den en lille smule større, for hvis jeg tager den her Precision Sledgehammer, så kan jeg se her, at den der spawner her, den opererer inden for alt området her. Det er svært at se. Sådan der kan man se det. Alt det der. Så, og den skal sådan set bare have, den har essence, og der er en møgunge. Ja, du kan ikke se det. Nej, du kan. Ja. Nå, jeg skal have en mobhandel, så den kan spawne lade. Den har fået essence via den her mobgrinder der. Nu skal lige finde en mob. Så skal vi gå ned og gøre nu. Jeg kan høre dig ånden. Kan du høre mig ånden? Ja. Og igen, I er jo. Jo, men jeg er færdig. Man skal bare lige finde en mob, så er jeg færdig. Skal se her. Der er en creeper her over et andet sted. Der er en der. Hej. Ups. Og vil du se min OP, andre? Der er en creeper, der er en zombie, der fanger. Det er godt, det er også lige meget. Skal se her. Hvor ser min OP her? Det var det. Hallo? Nu flyver vi lige op igen. Clean område. Ja, det kan man gøre i den nye The Beast Infinity Vault. Der kan man sige, at det område her, det er mit. Okay. Og så man være venner, så... Ja, det er kun, hvis man er multiplayer. Er det nice? Jo, men det er også en multiplayer server, det her. Nå. Så det er den her, min Patreon server, det her. Altså bare ikke nogen på. Men til fede er, så jeg vinder med skyggen.dk og rockwall.dk. Så kan vi stadig arbejde på hinandens base også. Okay. Det er meget fedt. Nu skal vi se, om det virker, det her. Så går den herinde. Så kunne det meget gerne gå i gang den her. Så, virk. Kom nu. Virk. Spawn. Så. Ja. Og så skulle grinder meget gerne. Ja. Hey, en kartoffel. Hey. Jeg ved altid, som bliver en zombie, jeg kommer altid kartoffel. Mhm. Og zombie andet. Jeg har fået min mobspawner. Det var ret. Men den spawner så kun andet og zombie. Så jeg skal lave flere ind til skeletter og ind til de andre ting. Det må jeg. Kan du ikke bare lave sådan en, der stikker ned? Jo, jeg laver bare en ved siden af. Ja. Og den andet her. På den så skal jeg bare lige gøre den her lidt større, den her. Fordi de kan så spawne i væg. Men jeg tror, jeg laver en spawner til skeletter ind til edderkopper. Så jeg får lidt en blanding af lidt af hele. Så, jeps. Nu har jeg fået min mobfarm. Og jeg får ikke specielt meget lige pt, men nu kører den. Yes, det var det her for episode 7, så hvis du ser mere, husk at like, og hvis ikke, så lige meget, for det er at lave bare flere afsnit. Yes, vi ses. Hej.